Halløj til YouTube, jeg bare lige vise jer den her episode med det her helt almindelige hus, hvor du kan en hemmelig kiste i, eller hvad du nu vil. Hemmelig rum. Se, der er et chest her og sådan noget. Så klikker du bare her, og så går du ud. Så kan du gå herop, og så er der bare din hemmelige cheste. Og jeg vil lige vise jer den her metode uden game mode. Det vil sige, at jeg ikke har det her, hvor jeg kan flyve det her til. Så, okay. Man går ind her. Helt almindeligt. Klikker her. Og hvis man ikke går hurtigt, så skader det rimelig meget. Så det skader bare et liv. Så går du bare ind her og tager dine ting. Når du har gjort det, så går du herned, klikker på den her knap, venter, bang, og så går du op. Det er helt simpelt, og det I skal gøre for, at jeg vil vise jer en tutorial om det her hus, det er, at I skal simpelthen bare like videoen og subscribe og del den. Så vil jeg blive mega glad. Jamen, det er simpelthen bare det, så ja, vi ses.